sad? Hvad laver du? De andre, de undrer sig. De synes, det er sådan lidt mærkeligt, at du bare er væk. Jeg synes også, det er lidt mærkeligt, når du er væk. De er der alle sammen for at fejre os to. Dig og mig. Vores forlovelse. Der er visse forventninger. Den er pæn. Hvad? Jeg elsker din kjole. Hvad med mig?